Yes, velkommen tilbage. Der var jeg heldig. De var der stadigvæk, de tegneserier. Så det 72 tegneseriealbum. De er så dyre og også brugte. Så hvis jeg bare kan få 10 kroner stykket brugt, jamen det er jo så 700 kroner. Men det er, jeg skal altså ikke samle på flere hundrede som tegneseriealbum. De står her nu. Kan lige putte dem i sådan nogle kasser der. Nej, men jeg kunne så læse dem og smide dem ud. Eller de kunne være en del af noget byttehandel, hvor jeg byttede noget af min gamle der til noget andet sande eller sådan noget. Som den kasse der har jeg også læst. Jeg vil få mere og mere. Nej, jeg kan altid gå ned og smide dem ud igen jo. Må så sige, jeg skal ikke have dem med mig, når jeg flytter herfra eller sådan noget. Næste år, men det er jo så først næste år jo. Jeg står ikke og flytte lige nu. Men jeg kan så læse dem og smide dem ud efterhånden her. Kunne lige putte dem... Putte den ned i de kasser, som jeg gjorde i går. Altså, nu er jeg også lige stået op, jo, så det er ikke det, jeg har allermest lyst til at lave. At når jeg er søvndrukken, jeg står op her, jeg skal lave alle mulige mærkelige ting der. Yes, jeg skal lige tage mine sko af igen her. Og min pung. Ej, der er 72 album. Det er mange, altså. Jeg skal lige ud med min skraldnål. Jeg skal have en masse ting altid. Jeg skal have en masse ting altid, når jeg kommer ind ad døren. Jeg kan ikke bare sådan gå i gang med, hvad jeg skal. Der er en masse ting. Jeg skal låse hoveddøren ordentligt. Jeg skifter briller, punker, sko og alt muligt. Jeg har også lige stået op, jo. Nå, inden jeg skal til at gøre det, så er der en masse andre ting, jeg skal have inden for lige ordne. Min sko på plads, så jeg ikke går og falder over. Yes, jeg skulle også have før det her, jeg skulle have uploadet min morgenvideo. Lad os bare lægge ned i to kasser, som vi stod før. Ja, altså jeg skal ikke have mænd og fløjter. Jeg skal ikke samle på de der. Så skal jeg ikke samle på dem. Tag den fra, som er biblioteks tegneserie. Det får man i hvert fald ikke, hvis man skulle sælge den brugt, får man nok ikke så meget for sådan noget. Men der var to. Der var to Tintin-tegneserier. Så nogle af sådan nogle tegneserier, det betaler de altså. Så der er en Tintin, og der er en biblioteks mere her. Nej, det var det så ikke. Det er bare en, der er både bundet rigtig godt ind i det, så den holder 100 år som tegneserier her. Det er sådan en med stift bind her. Det koster altså nærmest, den koster nærmest 200 kroner eller sådan noget for lysning.
bibliotekstegneserier. Og et Prins Valiant, de koster altså også. Smølferne her. Kan det altså nemt koste 30-40 kroner brugt de her? Det gør de. Men det drejer sig om nu. Det drejer sig om, at jeg ikke skal samle de her. Der er bibliotekstegnelse her. Yes. Linda Valentine's Storbyen, der drukner. Altså også de der Løjtnant Blueberry her. Der er altså også noget, folk betaler penge for. Der er to af dem jo. De kan jo så nærmest nogle af, er jo sikkert over 100 kroner stykke de her. Yes, nu er de blevet blandet godt sammen. Tænd her. Det er fordi jeg er fat i den. Nu er det blandet fuldkommen sammen. Ja. Jules Verne, sådan en her. Stort tyk Jules Verne her. Det er der måske nogen, der betaler 50 kroner for at bruge det. Så. Splinter & Company. Så, jeg skal altså ikke samle på de her. Det skal blive 400 kilo. Der er altså nogle tændte med dem også. Det er altså sådan noget, folk samler på. Det får man altså mere end 10 kroner for sådan en her. Nej, jeg kunne køre. Der er sådan et tegneseriebutik der, Faro Cigar. Så også man kunne køre forbi der en gang, ja. Om det er noget, om de så bare vil give 10 kroner stykke snit, jamen så er det 700 kroner, men de giver sådan nogle steder, men de giver ikke så mange penge for brugte ting. Nå, det var de der flip og flop, jeg snakkede om, jeg godt kunne lide. Jeg synes, det var sjovt. Det er altså noget for, at de samler på. Og to album af flip og flop. Og så er der smølferne her, smølferne. Fire æsser. Det er sådan mere børnetegneserier. Og Lucky Luke og Garfield og sådan noget. Og nu er de vendt sådan helt på hovedet her. Spirillen og Garfields. Og Asterix. Jamen, så må jeg tage mig ud en anden dag. Jeg må tage mig op en anden dag og sortere. Og Asterix. Mere Lucky Luke. Så er vi en Anders Sand også her. Et Anders Sand hæfte er så også noget folk betaler penge for. Så er der sådan nogle bibliotekstegneserier, dem får man ikke så meget for. Jeg skal ikke samle på de album her, nu har jeg en her. Jeg skal jo her, der er jo lang tid til næste år. Hvis jeg skal flytte næste år, det er jo halvandet år nu, så jeg får jo mange. Jeg får lang tid i min lejlighed, jeg skal sidde alene her. Så er det fint nok, så kan jeg jo læse dem også. Jeg ved ikke, hvor vi skal stille dem her.
det er jo nok bare at fylde sådan en der stor kasse. En kasse, kaste til højt over. Men da jeg må sortere på en anden dag, kan jeg lave en video om det, og sidde og lægge den i orden igen og så. Ej, jeg ville have smidt ud, kunne jeg det mindste, lige læse dem. Men jeg skal altså ikke samle på de her. Jeg skal af med dem.